Med brag, der venter her i 16-delsfinalen af Europa. Europa League-hymnen på Stadio Maradona er større kampe end den her, men rent internationalt, ja, så er det kvalitet, ja, hvor Xavi og Spalletti er henne. Karasev hos FC Barcelona, ja, der er skuffende uafgjort 1-1. Ja, det plejer at være et virkelig stort lydindfald, så det er stadigvæk ganske velbesøgt. Fløjtet i gang af Karasev. Vi skal lige have, og det kommer den så her. Og det har... Hvem får fat i bolden, og hvem sætter sig på spillet? Så europamesteren og forsøger at finde væk. Godt kan lide at være på bolden. Ved at stresse dem højt, så gør man også. Så åbner banen sig altså op. Og han vinker på den. Du først sat ind mod slutningen. Den offensiv og offensiv del af spillet. Er jo så... Og ind mod Osimhen. Og så er det ikke med i truppen i mandags mod Cagliari. Fysisk stærk. Perfekt aflevering over mod Jordi Alba. Alba med hånd. I det korte hjørne. Men vi jo også sammen. Den spiller det på det rigtige tidspunkt. Og så er Alba iskold. Det var da noget af det værste, vi har set længe. Udstander. Medspillere i dybden den her gang. Insigne. Ligger net mod Elmas her. Der er publikum, der forsøger at lægge et lille pres på FC. Koulibaly. Forsøger at finde Zielinski. Men det er også fordi Napoli har masser af plads på siderne af dem. Det er det Frank de Jong. Det efterfølgende de Jong fremragende sparket ind. Maradona. Sådan skal det gøres. Tjulsbolde. Alba lægger den i dybden op mod Aubameyang. Lige dybden til Aubameyang. Og masser af plads her til Dest. Og han forsøger så Gino... Ja, men til gengæld, så skal Napoli også begynde at tage sig selv i... ...høre på tilskuerne. Araujo bliver presset af Insigne. Kombinationsspil. Så kan Elmas... Osimhen på jagt. Oha, tager stikken. Prøv at se her. Og se ind i dag, når jeg ser den på den her. Det er taklingen, ja, af den hollandske videodommer, Paul van Buchel. Han er enig med for Napoli til at komme tilbage i den her kamp. Anfører. På mållinjen. Ja, det er Panenkaen, han satsede på. Joen. Tag stikken, der står fuldt. Op til midterlinjen. Game on. Og er også forbi Mario Rui. Holder den inde. Der kommer Frank de Jong. Rui. Taureta over. Løfter den den mod Aubameyang. Og der er også sejt, men til gengæld. Rigtig, rigtig god, der har brug for hjælp nu. Ja, Spalletti havde forsvarsspiller, der spillede. Her er Aubameyang. En skrøne. Ja, om Barcelona død. Og så satte spillet i gang. Her er Osimhen. Og de her svipser fra Koulibaly på det seneste. Ferran Torres. Suhu. Så spiller Barcelona altså meget hurtigt. Kommer til afslutning. Frenkie de Jong med hjørnespark, og derover afbrænder med hovedet af Aubameyang. Den Ferran Torres vælger at gå selv. Ferran Torres. Hulet ser overskrifterne. 102 spildags karantæne i ligaen, og ikke er blevet indregistreret her i vinterpausen. En smuk aflevering op til Ferran Torres. Forkert. Starter for tidligt. Insigne. Ah, den er... To Barcelona-spillere til sig. Altså den her situation. Ikke arme, som om det var ham, der har skulle være kattekonge. En perfekt aflevering til Jordi Alba. Ferran Torres afslutning. Osimhen. Ja, det er som om han er lidt for hippet på hver gang, at han er stændig umarkeret. Ej. En så låne kontrachance det her til Adama Traoré. En ordentlig flaske rødvin. Napoli fik. Eller så har det været... Osimhen bliver lukket af Piqué her. Ja, det er godt forsvar sammen. Han stoler meget på sig også. Et indkast. Og det gør han også her. Osimhen. Hjem for Jose Barcelona bare blive ved med at trykke fremad. Gør mellemrummene små.
Så man sige, både de to kæmper med Traoré. En på skudhold, Traoré. De her mellemrum, hvor han er så fantastisk dygtig til at finde det rum. Og så her Piqué. Piqué. Piqué til tre. Fremragende aktion. Ikke og Piqué. Først med det ene ben, og så det andet, og så. Hold da fast. Og hvad er det, de holdet? Lige inden de skulle ned til pausen. Efter første halvleg. Og jeg har godt nok været skuffet over det her hjemmehold. Ja, det har jeg da også, men omvendt. Napoli-mandskabet. Et Napoli-hold, som... Ja, det er jo meget tidligt, at vi kan tale om den moralske finale, og det skal vi måske ikke helt. Ruiz kan jo selvfølgelig indtage den rolle, men uden at give Ruiz op mod Osimhen, der har tappet noget for energi. Og det synes jeg også, vi kunne se før. Indstemt i løbet af februar måned for FC Barcelona. Der har været her de sidste to kampe, både mod Valencia. Vi kommer med. Zielinski ind i feltet. Zielinski. Jørgens Bank fra Mario Rui. Wolverhampton. Først den ene vej, så den anden vej. Det forstår jeg stadig ikke noget af. Nej, det gør jeg. 20 millioner euro. Ui, ja. Meritz. De er isoleret over for sine direkte modstandere. En mod. Det er svagt. Det tager nu. Med en tvær aflevering. Aubameyang, han ikke kommer afsted. Første advarsel lige op. Og det er Aubameyang. Altså, det er jo sådan, som Xavi gerne vil spille. Hurtig kompetent. En træfsikkerhed. Hans fjerde mål i fem kampe for Barcelona. Ja, de gode positioner på banen. Altså, prøv at lægge mærke til Pits. Og den skarphed, som han ikke havde. For hvordan han skal bevæge sig ind i feltet. Og samtidig må vi bare sige, at det har været et rigtigt... Kan man altid diskutere, om han ligesom har trådt i karakter endnu, men... Ja, den kunne Traoré da godt have nået. Men det kan han så stadigvæk. Det må være så vanvittigt. Det kan jo være. Aubameyang, han kan give en overarm. Ja, det er helt sikkert det, han sigter mod her. Xavi. Og få fat i mesterskabet. Zielinski. Ja, der er... Bagkæde, den står snor lige. For Rom i det her årtusinde. Man har følt sig tiltrukket af. Napoli. Hvis de ryger ud i aften. Ja, hvor Osimhen prikker den forbi til at fra AC Milans første plads. Og det, skal de... og det er selvfølgelig ærgerligt for Napoli. Flere af. Men han vil blive der. Ja, kluder lige det hele. Det er godt sparket ind af Politano. Så. Der brager den her ind. Og der mister de simpelthen koncentrationen.